Hva skjer egentlig når en pasient kommer til en første konsultasjon? I dag skal vi ta for oss brystkonsultasjon fra A til Å med plastikkirurg Jess Rødgaard. Velkommen til Under huden med Asteta Klinikk, podcasten hvor vi kommer litt tettere på. Vi snakker om estetikk, plastikkirurgi og hudbehandlinger, men også menneskene, tankene og historiene bak. Mitt navn er Celine Seberg, jeg er kosmetisk dermatologisk sykepleier, og sitter her med Jess Rødgaard, som er spesialist i plastikkirurgi og lege. Det vi snakker om her er generell informasjon, ikke individuell medisinsk veiledning, så gjør alltid en personlig vurdering hos din behandler for å gjøre et trygt og godt valg. Hei Jess! Hei Celine! Velkommen tilbake! Tusen takk! I dag skal vi ta for oss brystkonsultasjon fra A til Å. Det første møtet med pasient, og veien videre i en vurdering om å få større bryst. Det er riktig. Ja. Men først så har jeg lyst til å bare få en pitteliten kort intro av deg. Ja. Fortell litt. Jamen, jeg kommer fra Danmark, som du sikkert kan høre, og har været kosmetisk plastikkirurg i omkring 8-9 år, og laver mye bryst. Så jeg tænker, det kunne være fint at gennemgå det i dag, så folk får en lidt mere bredere forståelse af det, og måske er lidt bedre klædt på, når de kommer til en... Hva er det du spør om først, når en patient kommer til deg? Når en patient kommer ind til en konsultation, så er det sådan vigtigt at sådan forventningsafstemme. Og lidt at høre, hvor meget patienten ved i forvejen. Så jeg lidt ved, hvordan jeg skal starte min samtale med patienten. Mange patienter ved rigtig meget om emnet, har læst meget op på det. Og andre patienter er lidt mere sådan, de ved ikke så meget om det. Så det er sådan lidt, der er lidt forskellige niveauer, man sådan kan starte på, når man sådan begynder en konsultation. Og så er det lidt at spørge ind til, hvor lang tid de har overvejet, og høre, om det er noget, der sådan er kommet pludselig, et ønske, der kommer pludselig, eller om det er et ønske, som har været der gennem mange år. Og lidt at forstå kvinden bag patienten, finde ud af, hvem hun er som person, og hvad hun ønsker. Hvad er det typisk patientene spør om da? Eller spør etter? Det første, jeg sådan spørger en patient om, det er, hvad sådan hun ønsker. Mange patienter har lidt et billede med fra Instagram, eller et billede med fra andre sociale medier, og siger, at det er sådan et look, jeg gerne vil have. Og det kan både være godt, og det kan være ondt, fordi det er ikke altid, at patienten, som sidder over for mig, har samme udgangspunkt som den kvinde, som hun viser på billedet. Og nogle gange har hun, men nogle gange har hun ikke, og så kan hun ikke helt få det resultat, som den kvinde har. Så forventningsafstemning er alfa og omega i sådan en samtale. Ja. Men mange patienter siger, at de gerne vil have et større bryst, naturligt udseende. Og så igen, naturlighed har mange ansigter. For nogen så er naturlighed en ting, og for andre er naturlighed en anden ting. Det også kan være vanskeligt en gang mellem at finde ud af, hvad den kvinde så synes er naturligt. Der kom du meg for kjøpet, fordi naturlig, det er jo et viktig fokus for ofte både patienten, men også plastikkirurgen. Absolut. Og det vet jeg er noe vi etterstreber alle og enhver på klinikken hos oss. Men ja, du nevnte det jo litt da, men naturlig for deg kan jo være noe helt annet enn naturlig for meg. Fuldstændig. Hva opplever du er naturlig for kvinnen i gata? Jeg vil sige, der findes nogle forskellige sådan patientgrupper. Ja. Der findes sådan kvinder, som er i starten af 20'erne, som kommer til en vurdering. Sådan anden gruppe, det er sådan, at de første kvinder, som sådan er starten af 20'erne, de vil gerne have en del øvre fylde. En del fylder sådan på øvre pol. Så er der mere sådan kvinder, som er i midten af 30'erne eller slutningen af 30'erne, som har født 1, 2, 3 børn, og som gerne vil have en forøgelse. De har lidt et andet syn på, hvad er naturligt. De vil gerne have lidt mere sådan, lidt mere afdæmpet, lidt mere sådan skrå silhuet, svarende til øvre del af brystet. De vil ikke have alt for meget rundhed. Nej. Så det ser de som naturligt. Ja. Så der er lidt forskellige modpoler. Ok, men når ønskene først er kartlagt da, hva skjer videre da, sånn rent teknisk? Sådan rent teknisk, så er næste skridt i samtalen, det er lidt at se på patientens bryst. Og der findes nogle standardmål, man måler lidt bredden på brystet, man måler lidt længden fra brystvort til brystfold. Og ud fra de dimensioner, så får man sådan et billede af sådan det bedste implantat til patienten. For som jeg ofte siger til patienten, så er det lidt brystets dimensioner, der bestemmer sådan det optimale implantat til patienten. Både i form af, om det kommer vi tilbage til senere, om det skal være dråbeformet, eller om det skal være et rundt implantat, og hvilken størrelse det skal være. Mange patienter kommer lidt ind og siger, at min veninde, hun har 3 hunde, og jeg vil gerne have lidt det samme. Og det kan være vanskeligt en gang mellem sådan at overføre det
fra veninden til kvinden, som sidder overfor mig, fordi de har lidt forskellige kropsbygninger. Så man kan ikke helt, så 300 til en patient er ikke nødvendigvis det rigtige til en anden patient. Nej. Så det er vigtigt, at de forstår det, så de har det okay med, hvis de i anførselstegn kun får 275. Det er ikke noget galt i det. Det er fordi, den størrelse passer så til hendes bryst. Det er jo vigtigt, synes jeg, da, i vårt fag, at man ikke er så optaget av mængde, eller størrelse, eller dose, eller hvad man skal jobbe med. Ja, det er vigtigt, at det ikke bliver sådan en bestillingsopgave, sådan en bestillingskonstellation, hvor patienten bare kommer ind og så bestiller en implantat, så går jeg igennem. Men det er vigtigt, at hun sådan føler sig, at hun får de rette informationer, og hun finder ud af, hvad der er muligt, og hvad der ikke er muligt, ud fra hendes kropsproportioner. Det er en 100% individuelt tilpasset behandling. Ja. Det er veldig mange, som er nysgerrige på 3D. Hvor realistisk er det egentlig? 3D, det er jo ikke sådan 100% realistisk, men det giver et rigtig, rigtig godt billede af, hvad patienten sådan kan forvente. Så jeg siger sådan omkring 8-90% får hun det resultat. Da jeg startede med det her for 10 år siden, der kom patienten ind, og så havde vi sådan en prøve-BH, og vi havde nogle prøveimplantater. Og så ud fra det, så skulle kvinden så i samråd med mig finde ud af den rigtige størrelse. Det var lidt vanskeligt en gang imellem. Så jeg vil sige, det nye program, vi har, det nye 3D-program, hvor man tager 3 billeder af patienten, og så overfører til computeren, det giver et rigtig godt billede af, hvad patienten kan forvente. Det er så vigtigt i den kontekst, at min opgave er så at sige, at sådan og sådan og sådan, det kan du forvente, og det kan du ikke forvente, og der viser programmet måske noget, som du ikke kan forvente. Så det er vigtigt for mig at være realistisk over for det, skærmen viser. Ja. Det er et fint værktøj for at få en indikation. Ja, så man skal se det som et værktøj, som du selv siger, Selina, og ikke som sådan en endegyldighed. Er det mye misforståelser, føler du, rundt at ta 3D-bilder, eller er det egentlig veldig tydeligt, når dere først ser på det sammen? Jeg synes, det er veldig tydeligt. Ja, så bra. Ja. Det finnes jo mange typer implantater, og du nevnte bitte litt i stad, men fortell oss litt forskjellen på de ulike. I sådan klassisk forstand, der har man rundimplantater, og man har det, vi kalder sådan dråbeformede implantater. De kan bruges til lidt forskellige patienter. For eksempel, hvis man skulle se sådan helt firkantet på de dråbeformede implantater, så er de gode til kvinder, som for det første gerne vil have et naturligt udseende, fordi de giver lidt mindre fylde opad til. De kan være gode til kvinder, som næsten ikke har noget kirtelvæv i forvejen. De kan være gode til kvinder, som har lidt hæng på brystet. Så kan et dråbeformet implantat give sådan et indre løft af brystet, uden man laver sådan et decideret brystløft på patienten. Ja. Men i de fleste tilfælde plejer jeg sådan at anbefale et rundt implantat. Et rundt implantat er lidt blødere, og så er der sådan en risiko for, ved de dråbeformer, der er en lille risiko på omkring 1-2% for, at de kan ligge sådan og rotere sig. Okay. Og det undgår man sådan med det runde implantat. Og så er det jo valget over eller under muskel. I de fleste tilfælde igen, der er ikke noget, der er endegyldigt, men i de fleste tilfælde, der ligger man den under musklen. Der, hvor over musklen kan være en indikation, det er, hvis kvinden igen har lidt hæng på brystet, man vælger et dråbeformet implantat, der kan det være en idé at lægge implantat over musklen. Men grunden til, at man lægger den under musklen, er, fordi det giver sådan en mere glidende, pæn overgang op fra kravbenet ud på brystet. Hvor hvis man lægger den over musklen, er der mere sådan en brat overgang fra eget bryst til implantatbryst. Ja. Og man risikerer lidt, at man kan få det vi kalder folder, rippling, sådan på øvre del af brystet. Ja. Man måler sådan tykkelsen af øvre del af brysten helt teknisk. Så hvis det er over x antal centimeter, så er det ikke godt at lægge den over musklen, fordi så begynder man at kunne se kanter, begynder at kunne se folder. Ikke sant? Man kan sige, at lægge den under musklen gør selvfølgelig mere vondt efter operationen. Man løsner musklen, man laver en lomme ind under musklen, så det gør selvfølgelig mere vondt efter operationen. Det skal patienten selvfølgelig vide. Der er nok mange, som lurer på, hvor længe det er sådan ordentligt vondt. Jeg vil sige, inden jeg lægger det implantat under musklen, så lægger jeg det, der hedder en blokade. Så en masse bedøvende sådan i musklen og ned ved ribbenene. Så når patienten vågner, og det første døgn efter operationen, har patienten næsten ikke ondt. Nej. Så kommer der sådan en bølge på dag 2, dag 3, dag 4, hvor patienten har ondt. Og det typiske er, at man tager fast smertestillende, man følger sådan en smerteplan, og tager fast smertestillende de første sådan 3-4 dage. Og så synes jeg, at de fleste fortæller, at så tager de ikke smertestillende længere. Men lad os snakke det, mange lurer på. Risiko og komplikationer. Man kan sige, det er jo sjældent, der sker noget. Der er selvfølgelig en lille risiko for, at man kan få betændelse, der er selvfølgelig en lille risiko for blødning. Omkring 0,5-1%. Så det er heldigvis sjældent, det sker. Så i starten, der føler man selvfølgelig, at brysterne er vældig hævet. Man føler lidt følsomheden på brystet er lidt nedsat. Men det bliver stille og roligt normaliseret efter 1-2 måneder. Hævelsen forsvinder.
Så er der nogle sjældne komplikationer i form af det der kaldes kapseldannelse, hvor når man lægger et implantat ind i et brystcellene, så kommer der helt naturligt sådan en tynd hinde omkring implantatet. Ja. Den kan med tiden gå hen og blive sådan fortykket, så brystet det sjældent mere hårdt, og det kan begynde at gøre ondt. Heldigvis er det sjældent. Ja. Og så er der en lille bitte risiko for, at det kan gå i stykker. Men igen, det er meget, meget sjældent. Ja. Det husker jeg fra episoden med Vigdis, sammen med Kenneth her. Ja. Så var det jo, ble det pratet om også at man har jo sett disse implantatene beskytte mot både politikvinner som har blitt stukket eller skutt på, eller til og med implantater som har blitt kastet op og ut af en bil og jeg vil sige, den ene dag kendte jeg kollegaen min. Vi tog et implantat med på parkeringspladsen og kørte hen over det. Ikke sant? Det går ikke i stykker. Nej. Så det er jo for så vidt bra. Tåler et fall i skibakken som regel da. Det gør det, ja. Men når det så er sagt, så anbefaler vi stadigvæk, at sådan en implantat skal... Når jeg ser en patient til sådan en første konsultation, så siger jeg til en, der kommer en operation på et eller andet tidspunkt igen. Ja. Om det er om 10 år, 15 år, 20 år, det er vanskeligt at sige, men på et eller andet tidspunkt kommer der en operation til. Jeg plejer at anbefale omkring sådan 15 år, så skal man sådan begynde at overveje at få det udskiftet. Ja, bytte det ut. Ja, bytte ud simpelthen. Ja, eller fjerne det helt. Ja, eller fjerne det helt, ja. Så det er noget, man må tænke på. At man har en operation til to go, uansett. Ja, helt bestemt. Og så er der jo hele den snak om implantater og eventuelt graviditet selvfølgelig også. Et godt tidspunkt, det er jo også, når kvinden er færdig med børn. Men nogle kvinder vil også gerne have i starten af 20'erne. Og jeg plejer at spørge dem, har du planer om børn inden for de næste 1-2 år? Ja. Og hvis hun siger, ja til det, så tager jeg en seriøs snak med hende, om hun eventuelt skulle vente med det her til et senere tidspunkt. Men hvis hun ikke sådan har planer om det inden for nogle få år, så kan man godt gå videre med det, synes jeg. Så det er veldig spændende hele denne processen. Konsultasjon er vigtig. Det er jo ingen one fits all, og decidert vigtig å ha en god dialog med kirurgen man velger, og at man får nøye informasjon, man planlegger godt, og overveier både tiden før, under og etter operasjon. Det er et kjempefint innspill, tenker jeg, for de som vurderer eller har lyst til å komme på en konsultasjon. Tusen takk for en informativ episode. Takk, Celine. Takk for at du lyttet til Under huden med Asteta Klinikk. Lik, del og følg oss gjerne, og vi blir alltid glad for spørsmål sendt via vår Instagram, Asteta Klinikk, eller til e-posten vår, post@asteta.no. Vi høres i neste episode.